fik 3 sønner. De store var nørder, som ikke ville være bønder. De læste alle bøger og kunne dem udenad. De læste også sig selv, når de var i brugsebad. Den mindste blev lidt glemt, Hans var hans navn. De andre drillede ham og gav ham øgenavn. De røgede ham til og sagde, at han var dum. Christian smilede bare og slog på flødeskum. Pludselig en dag var der bud fra slottet. Prinsessen skulle giftes, og en mand havde spottet. De store sagde, Hans, du må blive hjemme. Hele prinsessen kan du i hvert fald godt glemme. Det eneste heste havde de store fået. Det var lidt træls, det skulle være lige på den her måde. Men Clausen var lige lidt ked. Han fik lyst til, at han kunne ride på sin ged. Hallo højre op i Clausen. Her kommer jeg. Se hvad jeg har fundet, er den ikke bare sej. Det er jo en krav, som er fuldstændig død. Skridt for en prinsesse, ikke kød. Det kan hun da lære, jeg har også en gryde. Og sammen med et mudder kan en træsko syde. Han lå og gav hesteløs spar. Sammen reddes det igen kongernes par. Hyldevingen hed, mumlede brødrene sammen. Er det alt, hvad I kan sige, sagde prinsessen til jer sammen. De to duer ikke, de er ikke min stil. Jeg vil have en amormand med bue og pige. Og så derimod svarede kægt igen. Han kunne hurtigt bare mærke, at han var mere end bare en den. Prinsessen ville have ham, for han var så sød og sjov. Nu manglede de bare at spørge hans far om lov. Og sådan gik det til, at Clausen fik sin kone til slot.